Vi er ved at være halvvejs igen med sæsonen, og du har fået fuld spilletid i alle kampe. Hvad tænker du om det? Jamen, det er svært ikke at være glad for. Det har været en turbulent tid i Viborg, siden jeg kom, men det er nok den mest stabile periode, jeg har været inde i, så det er jeg rigtig glad for. Og jeg håber, det kan fortsætte resten af sæsonen. Og så venter der en udkamp i Parken på søndag. Sidst der blev det til et 1-0 nederlag. Er det noget, vi kan bruge til noget? Det kan vi sagtens. Hvis man kigger på kampen, så gjorde vi rigtig, rigtig mange ting rigtigt. Og så bliver vi jo snydt ved mål. Så det ligner egentlig i min bog en 0-0 kamp. Og hvis vi kan gøre det søndag, så har vi vist præsteret rigtig godt. Parken er en svær udebane. Hvorfor er den det, synes du? Jamen, den er i hvert fald en svær udebane lige nu. Det er vel nok det mest stabile hold i Superligaen, vi møder. Så det bliver en rigtig, rigtig svær kamp. Men det er ikke, fordi vi er chanceløse for at vende tilbage til den kamp igen. Så kunne man se, at vi gjorde rigtig, rigtig mange ting rigtigt. Og vi var også tæt på at score nogle gange. Vi kom frem til en helt lille chancer. Så hvis vi kan finde noget af det spil frem, som vi havde før OB-kampen, jamen så har vi bestemt muligheder for at tage noget med deroverfra. Hvad er det, der skal til for, at vi bliver det første hold, der henter en sejr i Parken i den her sæson? Jamen altså, uden at røbe alt for meget af det, vi har trænet på og snakket om, så ved vi jo alle sammen godt, at de har nogle S'er. De har Cornelius, de har Nicolai Jørgensen og Tutu, som er i god form, ikke? De har rigtig mange spillere, man skal lukke ned for. Så det er i hvert fald en af nøglerne til at få noget med fra Parken. Tak for det.